Jeg synes, jeg bliver nødt til at tilføje, at nogle af de her ting, jeg har siddet her og sagt, kan måske godt lyde lidt gammeldags og bedagede, at fordi der har alligevel været en udvikling, hvor at der er nogle ting, der har ændret sig. Og selvom Louise Kaplans bog jo er meget nyere end Clifford Allens bog her, som jo altså er den, som man kan sige, det er sådan den gamle, ikke? Altså det er en rigtig gammel sag, som man, hvor man virkelig kan mærke, at den er fra en anden tid. Og der er Louise Kaplans jo meget nyere, men altså 92, det er alligevel nogle år siden. Altså faktisk er det over 25 år, næsten 30 år siden, ikke? Og der er jo sket nogle ting siden. Og man kan sige, at på nogle punkter har samfundsudviklingen måske overhalet den bog og hendes visioner, ikke? Og det skal man selvfølgelig have med i betragtning. Altså selvom man sidder og siger, om 92, det var ikke så længe siden. Nej, det er det ikke. Og det er at forandringen fra 92 til i dag er naturligvis ikke tilnærmelsesvis som den forandring både af samfundsnormer og hele måden, vi tænker og opfatter på, som når vi går tilbage til 50'erne, ikke, hvor man sådan virkelig kan mærke en forskel. Men der er altså stadig sket noget siden, og der er altså nogle ting, der har rykket sig, og hvor der er ting, man er kommet til at se anderledes på, og hvor at for eksempel den der med, hvordan man griber drenge- og pigegrupper forskelligt an, måske ikke i sin bevidste adfærd, det man siger, men alligevel i det, man kommer til at signalere. Der har nok været en udvikling der, og måske til dels en opløsning af nogle af de der fastlåste normer, og hvor man ikke bare på samme måde længere siger, nå, men altså, lad drengene udfolde sig, og så skal pigerne sidde pænt og stille, men måske er der alligevel stadig en snær tilbage af det. Måske har vi ikke rykket os helt så meget, som vi går og tror. Og måske har vi altså stadig brug for at lige få et lille venligt spark af Louise Kaplan. Det kan man jo overveje i hvert fald. Men jeg synes bare, jeg ville nævne det.